Brøndby kan hægte FC Midtjylland af i kampen om andenpladsen i Superligaen. Faktisk kan de komme hele 10 point foran med en sejr her i den sidste kamp inden juleferien. Og så møder de et Midtjylland-hold, som ikke spiller specielt godt i øjeblikket, eller når jeg sådan havde de kampe, jeg har siddet og set med på. De slog godt nok OB, ellers har der været 3 nederlag de sidste 4 kampe. Ja, lige præcis. Altså, det er en dårlig stime, de er i, og hvis man ser på Brøndbys form, jamen, den er jo rigtig fin. Så det tyder på en sejr til Brøndby. Det er ikke det, jeg har valgt på at se. Altså, jeg har kigget lidt på de kampe, som de plejer at spille på Brøndby Stadion. Og de plejer at være intense, og de plejer at være målrige, hvor begge hold scorer. Det tror jeg så også godt Midtjylland kan i den her kamp. Og så hvis Brøndby så også scorer i den anden ende, jamen, så går mit spil hjem. Ja, vi så jo også senest, hvor vi var i Esbjerg, hvor Esbjerg også fik scoret, selvom de ikke har puttet for mange ind. Jamen, jeg har noteret mig, at Midtjylland i sidste 4 gange, de har været i Brøndby, ikke har vundet. Det har været 2 sejre til Brøndby og 2 uafgjorte kampe, som du siger, der har været mål i de kampe der. Jeg synes, at ettallet er rigtig godt betalt. Jeg tror godt, Brøndby kan slå et midtjyllandsk hold, som jeg ikke synes har spillet alt for godt her de sidste par kampe, altså senest nederlaget til AGF. Ja, stemningen er rigtig skidt i Midtjylland. Van der Vaart er en skygge af sit tidligere jeg. Og de har tabt deres seneste. Jeg spiller også mod forfærdelige hold, jo. Det er jo det. Jamen, det er jo det. Og Midtjylland har tabt deres seneste 2 kampe meget, meget skuffende til AGF. Og Silkeborg bliver det til 3. nederlag i træk, så kan det være, at Torup, han skal til at kigge sig om, måske i julegave, efter et nyt job. Ikke? Omvendt, trods pointtabet i Esbjerg, så har Brøndby vundet 3 hjemmekampe i træk, så stemningen er langt bedre på Vestegnen. Brøndby scorede 3 gange i Herning i det omvendte opgør, og har minimum lavet 2 mål i 4 af de seneste 5 hjemmekampe. Jeg satte sig på over 1,5 mål af Pukki og kompagni. Sådan. Mål af Brøndby, og den jeg tror jeg altså er nok til, at de kan vinde, når de møder FC Midtjylland her i den sidste kamp inden jul.